Danmark har vi langt over 60.000 brande om året, eller mere end 160 brande om dagen, eller mere end en brand hvert 9. minut. Det er et tal, som burde få dig til at bekymre dig om din egen personlige brandrisiko. Vi er taget til Statens Prøvningsanstalt i Borås i Sverige for at forstå, hvor hurtigt en brand udvikler sig i et kontormiljø eller et privat hjem. Vi har nu opbygget en almindelig indretning, som ligner mange kontorer i dag, eller en stue i et privat hjem. Vi har en sofa, et bord, en bogreol og en arbejdsplads, samt en papirkurv med en lille smule papir i. Vi skal nu starte en brand i dette miljø. Vi lægger stearinlyset på plads i sofaen. Et stearinlys er en meget lille kilde til en brand, så det tager nogen tid, før branden får fat. Nu er der gået ild i stoffet. Stoffet revner, og der går ild i polstringen. Varm røg stiger mod loftet. Røgen har nu fyldt rummet ned til en højde af 1,5 meter. Branden er nu så stor, at andre ting i rummet varmes op, og vi vil nu se et accelererende forløb. Vi får snart en brand, som ikke kun er i sofaen. Andre ting i lokalet begynder at brænde, og sort giftig røg vælter ud.
Nu nærmer vi os snart det, der kaldes overtænding. Nu skete overtændingen, og alt brandbart i lokalet brænder. Så hurtigt udvikler en brand sig i et moderne kontormiljø, eller hjemme hos dig selv. Dansk Brandteknik AS, din professionelle partner inden for brandsikring.